Hej alle sammen, godmorgen. Jeg er lige blevet vækket af et opkald. Klokken er 12 nu. Jeg er vækket for 10 minutter siden om, at hey, jeg holder ud foran, så er du klar, ikke? Jeg skal jo åbenbart til møde her klokken 12. Det har jeg glemt, men heldigvis så blev jeg hentet, så det er ikke noget. Men lad os komme til det møde der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sover så længe i dag. Jeg tror, jeg har haft behov for det. Alt det sne. Solen må godt være lidt varmere, så den kan dræbe det. Jeg tror ikke, jeg har været ude i 2 dage. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvor jeg sidst har været ude. Sidst jeg var ude, var det afleveret fra i vuggestuen, tror jeg. Jeg kan ikke huske på det. Jeg tror ikke, jeg er ude for siden sidst. Ej, der holder han. Lad os komme over til mødet. Er det en plads til, jeg kan være her, eller? Ja, ja. Kommer med. For helvede. Så er vi ved at tage møde. Det er gået fint. Og nu skal vi... vi har fået kigget på nogle ting, som I kan se her hurtigt. Et sekund. Så siger jeg ikke mere. Nå, men vi skal lige ned. De vil give frokost. Og så sagde jeg, det skal ikke være for langt væk. Fordi jeg vil gerne nå tilbage og kunne redigere min vlog. Så den kommer nogenlunde op. Den kommer for sent op i dag, vil jeg gætte på. Men så den ikke kommer alt for sent op. Så jeg tror, vi smutter på fast food. Ja, tak. Jeg plejer bare at sygt meget ventetid her, så... Jeg er sygt dum, mand, at købe en stor menu, når altså, der er gratis refill. Det eneste, jeg får mere ved en stor menu, det er pomfritter, flere pomfritter. Fuck, det er dumt, mand. Nå, men nu har jeg i hvert fald købt det. Jeg tager en tid her, nu. Tid er gået i stykker, eller hvad sker der? Ja. Hvor meget jeg se? Oreo milkshake. Yeah. Hand scooped. No fucking way, der er Oreo milkshake. Yeah. Hej. Hey. Idioter. Nå, jeg er fandme med travlt nu, hvis jeg skal nå at have vloggen op til 10. Jeg skal op om en halv time. Det når jeg ikke. Men nu vil jeg gå ind, redigere den, så den ikke kommer alt for sent op. Og så ser vi på, hvad vi skal. Hold kæft, jeg er med lige nu, mand. Hej, der er skidt, Mads. Så er der fandme med mamme. Okay, det står mega ustabilt her. Jeg vil egentlig bare lige sige, at barbere mig nu. Jeg synes, det er blevet lidt for... Hvad kalder man sådan noget? Manga-agtigt. Nej, jeg læser meget. Tegneserie. Det skal jeg endnu. Lad os få det. Men så gør vi sådan her, zoomer ind. Lad os få skægget af endnu. Sådan der. Ved ikke, hvor sjov man kalder mig model, Kasper. Ja. Ja, som I kan se, så er jeg udenfor for en gang skyld i, jeg ved ikke hvor lang tid. Eller jeg var også udenfor tidligere jo, men ja, I forstår mig. Jeg tager over til Nyborg nu, over til Damaladen, lige at se til hende. Jeg har været der tid siden, på grund af alt det fucking tis, jeg har haft, jeg skulle redigere i. Og så har jeg ikke sådan rigtig haft tid til noget andet. Så ja, nu tænker jeg, at nu er det på tide, at jeg lige slår kold vand i blodet og lad mig lige holde ind. Ikke en fridag, for jeg har også siddet og redigeret, men bare lige her nu. Så i dag og så i morgen skal jeg selvfølgelig også redigere videoer for Benjamin, som jeg gør hver dag. Men så er det kun det, jeg redigerer. Og vloggen selvfølgelig. Men ellers så holder jeg sådan lidt en slags fridag, hvis man kan kalde det det, uden egentlig det er en fridag. Fordi jeg redigerer jo stadigvæk, men jeg redigerer mindre, hvis man kan sige det på den måde. Ja, der er på vej over nu. Jeg har småtravl, fordi rejseplanen sagde, at jeg skulle ud af døren. Lige da jeg gik ud af døren. Så for at være 100% sikker på, at jeg når toget, eller bussen, må jeg nok hellere lige sætte farten lidt op. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kan vise det, men der er fucking råglat, så jeg prøver at gå hen, hvor der er sne. Her på, hvor der er jord, så kan jeg selvfølgelig risikere at gå i en hundepøl. Men det er bedre, end at jeg går herud og brækker benene, armene og hovedet og halsen. Og næsen, jeg ved ikke hvad, når jeg går rundt derude, hold kæft, det er glat. Jeg ved, man kan nok ikke se det på film, men der er virkelig bare spejlglat, der er nogle af stederne. Og her, da jeg kigger forleden, lader jeg lige sådan en der smutter der, for jeg var ved at vælte. Det er bare det værste. Sygt pinligt. Ja.
Jeg skal virkelig meget have en ny mobil, fordi den her batteri, den er helt fucked. Jeg ved ikke, om det bare sådan med alle iPhone-batterier, de bare kokser helt ud, når det bliver koldt, men min, den går helt amok. Så siger den sådan 30%, og så går den ud. Det er helt fucked der. Ja, ja, ja. Men nu må vi købe, når der er penge til det jo. Så er vi kommet til Nyborg. Hey. Luk mig ind, mand. Så er jeg kommet til Nyborg, og nu vil jeg hoppe i seng. Jeg er rimelig træt. Klokken den er 22.27, og jeg vil sove. Så tak fordi I så med, vi ses i morgen. Hej hej. Okay.